Hej, jeg hedder Inaya, jeg er 16 år, jeg bor i Roskilde. Jeg har et fritidsjob i Kvickly, og inden jeg begyndte på Niels Brock, så gik jeg på en skole, der hedder Østervandsskolen, som også ligger i Roskilde. Men den lå ikke tæt på, hvor jeg bor. Den ligger i hvert fald i Roskilde. Jeg ved ikke helt, hvad jeg vil være endnu, men noget inden for handel og økonomi, ja, og sådan noget. Jeg er araber fra Palæstina. Jeg bor med mine forældre og mine 2 søskende, en storebror og en lille søster i Roskilde. Jeg blev født i København, især i Rigshospitalet, ikke? 1 minut og 3 sekunder født.